Hej derude. Nu er der ved at være gået et år, siden vi lavede den her miso, og det er ved at blive mørkt og koldt igen. Men der er altid skide varmt i de andre stuer, så det passer jo fint. Der er altså ikke lige så varmt, som det var sidste gang. Det er jo til at diskutere. Men vi skal have opdateret på den her miso, fordi igen, den er gået et år. Og der er sket mange ting med den. Så vi skal prøve at smage nogle forskellige ting og snakke om, hvordan man traditionelt fermenterer miso, og hvordan jeg så har gjort det. Yes. Jamen, hvad skal vi gøre? Fordi der er også nogle ting her, Nanna. Ja, det er sådan nogle af de ting, som vi sådan skal dufte og smage på. Det er noget af det væske, som jeg har taget fra, når det her det er fermenteret. Som jeg kaldt tamari, som er en slags soja. Og det her, det var noget af det, som jeg startede med at tage, dengang det producerede en masse vand. Vi tappede det her tamari fra misoen i løbet af den første måned, hvor den gav en masse væske fra sig. Og man kan se, at det er meget lyst, og der er stadigvæk nogle saltflager oveni. Og så er der også en enkelt, hel bønne. Og så har vi tappet det her. Jeg tappede det faktisk i morges fra den der. Det var noget, der var flødet udenpå, og det er det bedste, der overhovedet kan ske på et stykke fisk. Det smager vanvittigt godt. Det er soja gange 1000. Og det er bare flydende guld. Jeg ville næsten ønske, at jeg havde tappet mere af det, fordi jeg ikke vidste, det. Jeg vidste ikke, det smagte så godt. Men begge dele, det er altså bare det væske, der kommer fra miso, når den står og fermenterer. Og det her, det er taget, hvornår er det taget cirka? Cirka en måned efter, at det var kommet på en krukke. Og det er jo helt bare væskeagtigt. December, tror jeg. Ja. Januar eller december. Ja. Ja. Og det her, det er jo helt, det er jo bare sådan noget sirup. Du ser også, ja, det er sådan en melasse. Ja, sådan en melasseagtigt, ja. Og de er jo også helt forskellige, fordi vi duftede jo lige til den. Den der, den er meget gær, meget sur. Ja, den dufter mega gær. Ja. Og det er jo egentlig ikke, det er ikke negativt. Jeg synes gær, det dufter vanvittigt godt. men det er ikke noget, jeg sådan lige ville spise, vil jeg sige. Når det dufter så gær, og det er også ekstremt salt. Ja. Hvorimod det her, det bliver meget mere mildt, altså fyldigt og rundt og masser af umami. Det smager fuldstændig godt. Fedt. Ja. Jamen, skal du prøve at smage på noget af det så? Ja, det tænker jeg da. Ja. Lad os da gøre det. Yep. Jeg rykker lige derover til side der. Ja. Good. Altså, vi kan starte med... Nej, jeg tror, vi skal starte med den der, fordi den er ikke lige så salt som det der. Okay. Sådan så, at man ikke bliver helt... lammet. Jeg venter ikke på, at du bliver sagt, værsgo, jeg tager mig. Du tager mig. Ja. Det smager. Har jeg godt? Det smager mega godt. Det er helt fantastisk. Og det har jo nærmest intet at gøre med soja, bortset fra smagen. Det er, sådan, det er bare meget mere rundt, det er ikke lige så salt. Det har virkelig meget, meget dyb smag. Og sådan, altså jeg kommer til at tænke på, ligesom når man laver det der karamel til brunede kartofler. Mm. Eller den der dybe... Hvis man lige smager noget andet oveni, så får man den. Det smager virkelig godt. Ja. Og det var, jeg synes, at det har lige så stor værdi som guld. Taget mængden i betragtning. Ja. Men jeg ved ikke, vi kan prøve at smage det her. Du vender mig lige om. Det smager fint, men det... Men der er selv lidt mere dominerende, men det har sørme også en fin smag. Ja. Men stadigvæk sådan lidt... Jeg kan bare bedre lide konsistensen af det der, i modsætning til det der. Også smagen, den er meget mere mild og rund og... Ja, ja, ja. Men der har lige sådan en snært gær, hvis det er sådan, at man står og opløser noget gær i noget vand, og smager lidt på det bagefter, eller gær i noget mælk. Så. Men det smager lidt bedre. Det smager fremragende også. Det smager meget bedre, end det dufter også. Det smager overhovedet ikke lige så meget gær, som det dufter. Okay. Synes jeg ikke. Nej. Nej, det gør det egentlig ikke. Men det her, det bliver ved med at være sådan her, eller? Det bliver ikke til sådan noget værd. Nej, fordi altså, jeg har puttet det i sådan en her med skruelåge på. Ja. I princippet så kunne man formentlig henkåle det, så holder det jo for evigt. Men ja, ja. Det her, det har jo bare været noget, der drøbet ud over, fordi der var for meget væske i. Så det er jo det her, bortset fra at det har fordampet en hel masse. Ja. Men det er simpelthen bare noget, det er bare kommet derfra, den der miso, du lavede. Jo længere tid der går, jo mørkere bliver misoen, og så bliver selve væsken derfra, det der tamari, det bliver jo også meget mere mørkt. Hvor meget tror du i forhold til det her, kunne det være kommet ud af, altså hvis du har samlet det hele op, eller presset det ud, eller hvad man nu gør? Måske et par deciliter. Der ligger også en masse i den nu. Altså man kan se de der små luft,
lommer af CO2. Der ligger jo også en masse nede i bunden. Så hvis jeg havde haft mulighed for, for eksempel at bruge sådan en osteform med huller i. Jeg lukker lige ham ud, men du kører bare lige videre. Så. Hvis man havde brugt en osteform med huller i, og sat et låg på, så ville det måske have været nemmere at så høste noget af alt det her væske. Jeg har set den traditionelle måde at fermentere miso på, det er store trætønder, hvor man lægger et låg på, og så med en masse sten på for at holde det nede. Velkommen tilbage. Tak. Og så vokser der en masse skimmel rundt om den der tønde, så hvis jeg gjorde det med det her, så ville der jo ikke være noget miso tilbage. Men osteformstesten kan jo komme på prøve næste gang. Og du lavede det også i et kæmpe glas, ikke? Jo. Ja. Men det var fordi, at når du fermenterer ting, så begynder det at udvikle en masse CO2. Så hvis jeg havde startet med det her glas, så ville det jo bare eksplodere. Fordi massen den udvider sig. Så det er vigtigt, at man lige har en stor beholder, og så måske fylder den halvvejs op med misoen og der. Ja. Kæft, det smager godt. Det er helt vildt. Ja. Jamen det er jo lige før, det var bare for at få det der, så... Det er bare sådan slik. Ja. Men det er mega godt. Jeg prøvede så at bruge det på tune steaks. Ja. Sådan nogle lynstigte tune steaks, og det var bare helt vildt godt. Så jeg vil helt klart, næste gang, så vil jeg gøre mig mere umage med at så få høstet eller tappet noget mere af det der. Ja. Fordi det gør nok godt. Det er ofte. Ja. Men vi skal jo kigge på den der aften. Men jeg tænker, vi skal vælge den ud i skålen, og så kan vi lige kigge på det. Ja, så gør vi. Så lige noget der. Yes. Så ruller vi. vi prøver lige at så åbne. Jeg prøvede i morges at så åbne for den her, der sagde det bare... Fordi jeg vil erkende, at den er lidt overfyldt, men det skulle helst ikke ske nu. Nej. Der kom faktisk lidt... der kom noget lille og den lille... En lille bit smule. Ja. Man kan se her på toppen, der ligger noget hud-agtigt noget. Det er sådan set bare bagepapir. For at sørge for, at toppen den ikke tør ud, hvis man kan sige det. Ja. Så er det bare med at få det hele med. Det tager alligevel 1,5 til 2 år om at lave det her, så kan man lige så godt få det hele med. Og man kan også se heroppe, der er faktisk noget, der er ved at tørre lidt. Noget, der er kommet udenfor. Det bliver jo lige så intens som det der tamari, som vi lige har smagt. Så når det er stået længe nok, så kommer det jo til at smage på samme måde. Man kan også se, at det er sådan helt fluffy. Helt let i det, på grund af alt det der CO2, som det producerer. Og der kan man også se de der hele stykker bønner. Det synes jeg egentlig, det er meget fint, fordi det må gerne være grov. Ellers så kan man sikkert bare køre det igennem med en stavblender, når det er færdigt. Jeg synes ikke, det gør noget. Det er lidt rustikt. Nej, det synes jeg ikke. Ja. Det var egentlig også det, der var planen med det. Og det er jo heller ikke, fordi jeg skal sidde og spise det her med en ske, eller smøre det på brød. Det bliver jo brugt som en slags smagsfremkalder i for eksempel gryderetter, eller på fisk og sådan noget. Og det er godt nok, altså det har stort set samme farve som bordet. Og da vi startede, der havde det jo sådan en meget lys... Der var det helt lyst. Ja, der var det helt lyst. Der var det jo hummus. Imens da det er stået fermenteret, så har jeg væltet ud i en skål, sådan hver tredje måned cirka. Og lige vendt rundt på det, for at den her fermentering den bliver jævn. Og så har jeg også, igen med de der trætønder, der tror jeg pointen er, at det har mulighed for at få luft. Og så danne de der forskellige skimmelkulturer. Så man kan sige, at luft er den lidt ved, og så vende den rundt hver tredje måned. Og så bliver det bare godt. Jeg prøver lige at fiske den der ene bønne op, vi fandt i det her, sådan, så man kan se forskellen. Hej, skal du også være med til at smage? Vil du også være med til at smage? Der kan man se, der var den anden. Så kan man lige lægge det der til forskellen. Det bliver helt rødt. Og det er misoen? Ja. Og det var det der tamari? Ja. Som er næsten et år gammel. Så
siger du? Men ja, altså nu har jeg jo vendt lidt rundt i det igen. For at så gøre fermenteringen jævn, og så er det jo faktisk bare smidt op på glas igen. Og vente 3 måneder mere. Ja. Så vender man rundt i det igen, og så på glas. Og så når det har den smag, man gerne vil have, så kører det bare. Men vi kan lige prøve at smage den her bare. Ja, det skal vi også. Mm. Det dufter meget kraftigt sådan af soja. Ja. Eller den har den der... Ja, det er jo soja, det... Det smager vildt godt. Mm. Meget dybt, meget soja. Og gær og salt og... Umami. Og så er det faktisk mindre salt, end jeg havde... Ja, end man havde regnet med. Ja, end jeg troede, ja. Mm. Jeg troede også, da vi... Det bliver noget til at indrømme, at dengang vi lige havde lavet det, tænkte jeg, det er det, jeg aldrig spiser sådan lidt. Fordi det var godt nok meget saltigt. Ja. Jeg også da jeg smagte det der så meget, så synes jeg virkelig også bare, at det kommer ikke til at virke. Men det kommer til at virke. Tålmodighed betaler sig virkelig med det her. Jamen, det er helt fantastisk. Mm. Altså, jeg lavede engang noget fermenteret chili sauce. Det har jeg også lavet en video om. Og det var bare hakket chili, og så den mængde salt, man nu skulle komme i. Der var en eller anden procent. Jeg kan faktisk ikke lige huske den endnu. Det var 1%. 1%. Var det ikke det? Var det ikke 1%? 1 eller 10? Ja. Ja, men i hvert fald, så synes jeg aldrig, det blev sådan et mega hit. Altså, det er fermenteret fint, og det er holdt, og jeg har haft det i køleskabet i et års tid, og gået og spist lidt af det en gang, men jeg synes simpelthen, det har været for salt. Men det synes jeg slet ikke, det her det er. Mm. Jeg synes, det er helt fantastisk. Den er jeg glad for, at du har taget med til mig og giver mig den, Nana. Eller... Ja. Det kan også være, jeg skal lave. Jeg er nok bare nødt til at lave en selv. Ja, ja. Det synes jeg. Ja. Men ellers, du får jo en deciliter, fordi Anders han forsyner mig med alle mulige andre ting til mine skøre projekter, så han kommer til at få en deciliter. Og det er jo mange penge, kan man sige. Det er mange penge dengang. Ja. Så, ej, det er jeg sgu glad for, ja. Ja. Og desværre, så Sofus igen. Jeg skrev til ham i går, om han var hjemme, så altså, smagte jeg i dag, men var han ikke. Så han må bare smage på et andet tidspunkt. Men tjek hans YouTube-kanal ud. Det nu rigtigt. Hvor man lige snakker om solen. Fantus og Monkey. Ja. Der lægger vi også lige et link til nedenunder. De unge, de kan noget. Helt sikkert. Det er godt nok helt fantastisk, det her. Det var opdateringen herfra med Nanas Miso. Og så er der jo ikke så meget andet at sige. Tjek den anden video ud. Ja. Og find opskriften på det der, og hvordan man laver det. Og så fred og kærlighed. Præcis. Hej. Det er fuld, mand. Det er da fuldt.